Ved et backside turn går du om til toeside, før du vender. Vær opmærksom på, at kitevinduet nede i højre hjørne er set fra kitesurferens synsvinkel. Placer kiten mellem 10 og 11. Slide om til toeside. Tag eventuelt den forreste hånd af baren, så du bedre kan holde balancen i toeside-stillingen. Herefter vender du kiten. Husk at læne dig godt tilbage i vendingen. Så er du lettere ved at holde balancen, når kiten trækker dig i modsat retning.